musik, og hvis det var noget, som førte hinanden, altså førte hinanden til det. Og det har vi kun fundet mere ud af her på Ågård, og også via fællessang, og når vi sidder og synger. Og den her sang, det var den første sang, mig og Tulle, vi sang sammen op i tårnet. Så derfor betyder den rigtig meget for os og for os til at tænke på Ågård. Ja, og han, sangen den handler også om at have hinanden i ryggen og have oplevet noget, og så komme videre, så man også har den her sommerfugl, der flyver væk. Thank you.